Hej alle sammen. Hej alle sammen og velkommen til den her video i dag. Det er lige en hurtig nytårsvlog, og jeg skal nemlig se, hvad jeg har fået. Så lad os komme. Okay, så det her fået. Det jeg har fået. Det her. 5.000 der omkring, tror jeg. Så vi har en masse gøjl fra sidste år dernede. Jeg håber. Ja. Så har vi nogle Skyrollers. Jeg tror, der er 100 gram i. Eller 300. I don't know. Så har vi nogle knaldperler. Heksehyl. Flere knaldperler her. Ja, der er nogle der. Stjernekaster og sådan noget. Så har vi årets raket. Der er 200 gram i. Der er 3 andre der er også 200 gram i. Den der 50 gram i. Så har vi limited edition batteri til 1699, tror jeg det var. Så har vi 100 heksehyl, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Så har vi et batteri der til 1500. Det var det. Så lad os se, hvad vi ellers skal lave. Jeg kan rap. Nej, det kan jeg ikke. Det var bare for sjov. Kæft, et skævt kamerastativ. Jeg kan lyde som en raket. Sorry. Nå, ja, sådan noget. Sådan jeg er lidt i tvivl om den virker. Ja. Mikrofonen. Så det er første gang, jeg prøver sådan en her. Jeg har da prøvet uden. Nu ligner jeg en rigtig nytårskrudt. Men it's the same guy. Jeg kan prøve at tænde den her. Ej, det gør vi først i morgen. Det kan være, der kommer nogle videoer i aften, hvor jeg ferie. Ikke se det politiet. Nej, så bliver det sgu anholdt. Det må man jo ikke. Den holder sig. It's the same guy. You wanna look at me? Head to tutti. Og jeg har købt lighter og sådan. Narkoban. Så det for den her video. Det var bare det, jeg har fået i krudt. Så vi siger vi kan lave et eller andet fedt med øl. Ja. For helvede. Det her kamerastativ, det er meget svært. Du er besværlig. Oh my god, en af mine venner ringer. Ikke tage det seriøst. Okay, så vent lige. Ja, så det var nok det. Hvad med jer? Glædelig nytår. Fy for helvede. Jeg drikker ikke øl. Bare lige. Jeg lover. Jeg ikke drikker øl. Jeg drikker ikke øl. Jeg gør snart. Please ikke melde mig til det. Jeg gør ikke noget. Jeg får et nytårsklub. Glædelig nytår. Husk at like og subscribe til den her video. Der kommer ikke videoer flere. Og næste år.